Jeg vil nu udlede beviset for sumreglen af ubestemt integral, som er integralet af fx plus gx er det samme som integralet af fx plus integralet af gx. Først så må vi se på definitionen af et ubestemt integral, som er integralet af fx en stamfunktion til fx. Og omvendt, hvis vi har integralet af gx, er det så en stamfunktion til gx. Det er så tilsvarende til, at integralet af fx differentieret er lige med fx. Vi har nu en regneregel i grundbogen på side 20, som siger, at fx plus gx differentieret er det samme som f mærke x plus g mærke x. Denne regneregel vil vi nu bruge i vores bevis, hvor vi så kan sige, at integralet af fx plus integralet af gx, parentes udenom, differentieret er lige med integralet af fx differentieret plus integralet af gx differentieret, som så yderligere lige med fx plus gx, hvilket er korrekt. Derfor må vi så konkludere, at integralet af fx plus integralet af gx er en stamfunktion til fx plus gx. Jeg vil nu udlede beviset for sumreglen for bestemte integrale, som lyder: integralet af fx plus gx med grænseværdierne b og a er lige med integralet af f(x) med grænseværdierne b og a plus integralet af gx med grænseværdierne b og a. Først skal vi have sat på plads, at stor fx er en stamfunktion til fx, og stor gx er en stamfunktion til gx. Dermed kan vi så også sige, at stor fx plus stor gx altså er en stamfunktion til stor eller lille fx plus lille gx. Vi vil nu starte vores bevis, som lyder: integralet af fx plus gx med grænseværdierne b og a kan også skrives på denne måde: klamme store fx plus gx, klamme slut, med grænseværdierne b og a. Og det kan så yderligere skrives på denne måde, som er stor f af grænseværdien b plus stor g af grænseværdien b med parenteser udenom, minus stor f af grænseværdien a plus stor g af grænseværdien a med parenteser udenom. Her vil vi altså gerne have fjernet parenteserne, fordi de er lidt irriterende i forhold til vores bevis. Og det gør vi så ved at gange minuset ind i denne parentes. Det gør så, at vi får det resultat, der hedder stor f af grænseværdien b plus stor g af grænseværdien b minus stor f af grænseværdien a minus stor g af grænseværdien a. Og det kan så igen omskrives på den her måde, så vi får f'erne til at stå, de store f'er til at stå for sig selv, og de store g'er til at stå for sig selv. Og det er store f af grænseværdien b minus stor f af grænseværdien a med parenteser udenom, plus stor g af grænseværdien b minus stor g af grænseværdien a med parenteser udenom. Vi går nu et skridt tilbage, så vi får et resultat, der minder om det her. Så vi får nu klamme stor f af x, klamme slut med grænseværdierne b af plus stor g af x med klammer udenom med grænseværdierne b og a. Og vi går så yderligere endnu et skridt tilbage i forhold til, hvad vi startede med her, så vi får et resultat, der minder om det her. Så vi har integralet af fx med grænseværdierne b og a plus integralet af gx med grænseværdierne b og a. Og vi har altså nu bevist sumreglen for bestemte integrale. Jeg skal lave et bevis for partiel integration. Formen, som vi kigger på, og som skal bevises, hedder integralet af f af x gange g af x lige med store f af x gange g af x minus integralet af store f af x gange g mærke af x. Nu tager vi så et kig på højre side lighedstegnet og differentierer det, altså det står her og det står her. Da der er tale om differens, så kan man så differentiere hvert led, hvilket betyder, at man får parentes store f af x gange g af x, parentes slut, mærke, minus, parentes, integralet af store f af x gange g mærke af x, parentes slut, mærke. Hvis man tager et kig på den første del her,
og den første del her, kan man se, det er en produktfunktion, hvilket betyder, at man kan skrive vores bevis om, eller vores formel om. Hvis man så kigger på den sidste del, denne her, kan man så se, at den både består af differentiation og integralregning, hvilket betyder, at det ophæver hinanden. Så vores formel kommer til at se sådan her ud. Parentes store f af x gange g mærke af x plus store f af x gange g af x minus f af x plus g af x, eller g mærke af x, parentes slut. Så kan man så se, at den første del her ligner det her, samt så kan man se, at integralet det er væk, og at det ser således ud nu. Man kan også se her, at både første del her og sidste del her, de er ens. Så det betyder, at formlen kommer til at se således ud her. Når man så differentierer en stamfunktion, giver den funktion selv, altså i det tilfælde f mærke af x, giver så f af x, hvilket så betyder følgende, at vores bevis nu, eller vores formel nu hedder lille f af x gange lille g af x. Det betyder så, at højre side af udtrykket, altså vores udtryk heroppe, er en stamfunktion til vores resultat her, lille f af x gange lille g af x. Jeg vil nu ved hjælp af vores partielle integrationsformel bestemme integralet af x gange sinus til x. Vi siger her, at f af x er lige med sinus til x, og g af x er lige med x. Og vi starter med at integrere sinus til x, eftersom vi har store f af x heroppe. Når vi integrerer sinus til x, får vi minus cosinus til x. Derefter har vi gange g af x, som vi finder ud af var g, eller som vi finder ud af var x, så vi siger gange x. Derefter har vi så minus integralet af store f af x, som er minus cosinus til x, gange g mærke af x, som er x differentieret, og det er 1. Dette kan skrives på en anden måde, som er minus x gange cosinus til x plus sinus til x plus k. Og grunden til, at vi har plus sinus til x her, er, at vi starter med at differentiere regnestykket her, som er minus cosinus til x gange 1, og det er minus sinus til x. Og da der står minus foran, så har vi minus gange minus, og vi får så plus sinus til x. Og vi slutter så selvfølgelig af med plus vores konstant. Det er noget, vi altid skal huske, når vi har at gøre med integraler.